sikker på, at jeg skulle brække mig i øjenblæsen, fordi jeg grinede så meget. Hvorfor griner du så meget? Der er bare det der med, at mennesket bliver bekæmpet af keyboardet, vores værste fjende nogensinde. Den der Ghost Energy, og nu opdaterer nogen ovenkøbet ESCD. Det kan umuligt være godt, for der er ingenting at opdatere. Der er ikke sket noget nyt siden sidst vores iPods er i. Så er det en af to ting. Enten fryser den nu, og så er vi på røven. Eller jeg tror, Ja, jeg tror, det er det iPod, den har overtaget systemet. det kan du ikke gøre. Så nu kører den ikke på din motherboard, nu kører den på din iPod. Nu håber jeg, at du fryser igen. Jeg er så træt. 128 megabyte RAM. Hvad? 100. Jamen, det er kun kortet, grafikkortet. Nå, Der er ikke plads til. Jo, der er. Har fuldstændig overfyldt. Vi har haft en hemmelig mand i dag. Jeg er nødt til Spanker til at få lov til at få plads. Har I bestilt bord? Don't tap me. Smart. Ja,